Det er ikke en line, det der, dog. Skal vi have hernede eller herop? Okay, så snakker vi. Skal vi have gode symboler nu? Der snakker vi! Skal vi fandme have nogle gode symboler nu, dude? And that's how we fucking do it! Fra 17 kroner til 19 løg, mand! Snakkes ved! Ja, og mit headset er gået i stykker. Whatever. Fuck det.